Jamen lige nu der har vi nogle forskellige ting i gang. Vi har et rigtig spændende boligprojekt, vi sidder og lægger sidste hånd på, som jeg mener, det bliver færdigt her i løbet af i starten af februar. Og det er et rigtig, rigtig flot projekt, som indeholder alle de ting, vi gør. Der er flot hjemmeside, brochurer, markedsføring, pakke 3D, der er noget animation, der er noget virtuality, der er hele pakken. Og den bliver rigtig, rigtig flot. Jeg synes, gutterne, de har endnu en gang hævet baren, især også på for eksempel på selve lejlighedsindretningen. Jeg synes, det er helt fantastisk, det de har lavet. Vi sidder også samtidig nu, noget jeg synes er super spændende, det er, at vi sidder og laver vores egen hjemmeside, en opdatering af den. Og det glæder jeg mig rigtig meget til, fordi det gør, at det hele det falder på plads. Altså brikkerne falder simpelthen på plads. Vi gør det i et led sammen med CAD Design, så vi ligesom kommer ind under deres paraply. Vi er bare et ben under en hel masse andre afdelinger. Det synes jeg kommunikativt er super stærkt. Jeg håber, det giver mening for vores kunder. Det giver i hvert fald rigtig meget mening for mig. Og jeg synes, vi har et par S'er i ærmet. Jeg synes, det bliver ret spændende og ret lækkert. Vi prøver lidt at tage vores egen medicin på vores egen hjemmeside. Og blandt andet er vi i gang nu med at optage en video. Og det er simpelthen fordi, at vi vil gerne kommunikere. Vi synes, vi har så mange ting, vi kan. Og vi er dygtige til, og vi har så mange kompetencer. Og jeg tror, jeg er ret sikker på, at vi simpelthen ikke er dygtige nok til at kommunikere, hvad det egentlig er, vi kan, og det vil vi egentlig gerne have ud. Ikke? Så som minimum i hvert fald, at vores kunder og hele boligmarkedet, de egentlig ved, at det her, det findes. Så kan de jo vælge til eller derfra. Men som minimum, så skal de jo vide, at vi findes. Så det er vi i gang med. Så det håber vi sætter. Jeg håber, vi i hvert fald planen er, at vi sætter fuld gas på det, og jeg har en kollega, der hjælper mig med at kommunikere det, og så gør vi det tempo, vi har ressourcer til. Ikke?